Ja. Det, der sådan har overrasket mig mest ved det selvstændige liv og ADHD-diagnose, det har været, hvor stort et behov jeg har for de faste rammer, jeg egentlig havde sagt farvel til. Jeg hedder Jasper, jeg er 43 år, jeg er lige nu en form for humorist, gøjler. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde mig, men jeg laver alt muligt forskelligt, som prøver at underholde folk. Jeg er tidligere uddannet ergoterapeut, og jeg troede, det var det, jeg skulle være. Det blev for meget sådan noget 8-4 for mig, og jeg var i bund og grund bare et højt barn. Så jeg fandt ud af, at jeg kunne lave noget underholdning, og det har jeg så holdt fast i nu i 15 år, og håber, at jeg kan blive ved med det. For at min hverdag kan fungere som selvstændig, så er jeg nødt til at lave nogle rammer. Jeg er nødt til at lave nogle timeslots, hvor jeg skal lave noget. De der faste rammer, jeg afskyr i et almindeligt arbejde, dem er jeg nødt til at lave for mig selv, for ellers så får jeg ikke lavet en skid. Mine timer midt på dagen, der skal jeg have lavet de ting. Jeg forsøger at lægge alt i kalender, fordi hvis ikke det står i min kalender, så findes det ikke. Og det er så belastende, at jeg så glemmer at skrive noget i. Det vildeste og det fedeste ved det drive, man kan have med diagnosen, det er den flow-tilstand, som er, du går ind i et lille rum, og så kan du bare ikke gøre andet end at lave det her, fordi det er det sjoveste, fedeste, vigtigste, du kan gøre lige nu, og du glemmer alt om tid og sted. Og den osteklokke, man er i, er simpelthen forrygende, hvis du for eksempel arbejder kreativt. Det, der så er med det på den anden side af den lille låge, du går ud af igen, der kan der være så meget ballade med struktur, og der kan være så meget, du ikke kan rumme selv, så du crasher. Og det er sådan noget, der er meget vigtigt, tror jeg, at være ærlig omkring. Mit bedste råd til folk med ADHD, som overvejer at blive selvstændige, det er husk rammerne, vær vild og kreativ og grineren, men husk rammerne, og så sig nej. Sig nej, sig nej, sig nej. Fordi dit nej giver dig en pause til at tænke over, burde jeg måske alligevel gøre det her? Og det er der fandme også en vigtig proces i, at man lige trækker håndbremsen, tænker sig om, og så tager en rigtig beslutning. Så sig nej, og så ja, måske.